Halløj igen. Det her det er part 2. Jo, jeg har fået lavet controlleren op, så jeg tænker, nu skal jeg altså have, startet det her løg op her. Den ene controller. Og det var den anden. Se om det virker det her. Jeg skal lige tænde for headsetet igen. Hvor det er der. Så prøver vi det. Så skal vi bare starte forfra en gang til, men det gør det heller ikke noget. Sådan der. Jo, kom i gang. Så gør vi det bare en gang til. Skal vi se her. Jo. Se om det virker det her. Så skal jeg lige have connectet det her. Det gør det heller ikke noget. Så starter vi bare med den ene. Skal den lige. Ja, det kan tage lidt tid, men det gør heller ikke noget. Bum, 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 bum. Venter vi. Piu, piu. Perfekt. Okay. Hvad med den her? Skal den ikke? Okay. Så skal jeg... Okay, så skal jeg have VR headsetet her. Godt. Mhm. Cool. Okay. Nu har jeg jo ikke særlig meget plads. Så det skal nok gå godt det her. Håber jeg. Okay. Jeg prøver at se om det. Okay, og så skal vi have... Nu kan du måske ikke se særlig meget. Og kameraet. Hav. Okay. Yay! Skidt nok. Okay. Jamen, så skal jeg sikkert have den på, eller sådan noget. Okay. Okay, hvordan gør jeg så det? Den her, den skal ud. Okay. Det har jeg så gjort. Yes. Synkode. Mhm. Cool. Okay. Ups. Det kører. Okay. Wow. Det er vildt. Det er faktisk meget vildt det her. Okay, wow. Okay, det er mega cool det her. Ser måske lidt mærkeligt ud, men det er ret fedt det her. Det her, det er luksus. Oh my god. Wow. Og jeg kan se mig selv. Okay, vildt. Det er så mit værste. Jeg tror, det bliver den bedste room scale. Eller hvad, nej, ikke room scale, hvad hedder sådan
sådan jeg kan se mine ting, så her. Nå, min controllers. Wow. Tænker jeg lige tage det på her. Sådan der. Så lige snoren her. Lidt uhyggeligt faktisk. Altså, jeg har prøvet PlayStation VR, sådan etteren kan man sige. Men det er anderledes. Okay, hvad gør jeg så? Tester. Omkring hænder. Yes. Her. Godt. Hold i grebet. Yes. Godt. Flot. Okay. Okay. Dumba. Skal man lige lave det gritty her? Okay. Okay. Oh. Wow. Vildt, mand. Okay. Okay. Wow. Okay, cool. Jeg synes, det er vildt det her, altså. Okay, tænker jeg tager lige headsetet af. Jeg ved ikke, om jeg kan lige gøre det. Altså mit headset, den er nemlig connected til mit VR-headset, eller sådan. Så jeg kan tage af. Driller. En af dem er sådan der. Det er simpelthen til min hørettelefon her. Behøver vi ikke, og så kan vi på igen her. Og man lige med at huske, hvor ting så er her. Okay, det er sådan lidt. Det er waity det her, okay. Hvor er min fjernbetjening henne? Der, okay. Jeg vil gerne lige skrue lidt op for lyden, så jeg måske kan høre noget. Sådan der. Så. Skal vi prøve at her? Godt. Okay. Start scanning. Så kan I se, det roder måske lidt, det ved jeg godt, men jeg er ikke færdig med at... Wow. Derovre, det er min lillebrors værelse, by the way. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det, men det havde jeg bare lyst til. Der. Jeg håber, I kan se noget, altså. Perfekt. Okay. Bevæg venstre pinjuster. Og kan blive siddende og stå stille eller bevæge dig rundt. Jeg tror, jeg vil tage den der. Stop. Okay. Whee! Okay. Okay. Nej, rediger igen. Men hvad som jeg vil gerne have mere? Det er ikke helt færdigt nu. Er det... Nej, det gør ikke noget. Instrumentet. Okay. Cool. Det kan noget, tror jeg. Så jeg tænker, det er sådan lidt problem, men... fint. Jeg tror, jeg går. Så må jeg lige passe på, at jeg ikke går ind i sengen, så... Wow. Okay, vi... Nah. Det her, det er vildt.
Det her det er vildt, mand. Okay. Start. Okay, justere film på bum. Yes. Okay, det er den der. Okay, cool. Okay, cool. Nu kigger jeg bare lige på nogle spil. Jeg tænker at downloade nogle spil, som der sådan download prøveversioner-agtigt. Jeg gider ikke begynde at købe sådan nej, hvordan går jeg tilbage? Det er det ikke. Nej. Det er skørt. Okay. Der, og hvad kunne jeg? Skulle jeg også prøve den her også, og installere det? Så er det gjort, altså. Men det her, det er vildt. Altså det her, det er vildt. Altså legit. Det her, det er vildt, altså. Aldrig fast. Nå, så prøver vi her. Der. Okay, cool. Det kan noget det her. Så lige med at der. Og så skal man have headset på for at høre, hvordan lyden er og sådan noget. Men der er der. Og så er der Gran Turismo 7. Som jeg kunne spille selvfølgelig. Men ja, hvis jeg har lyst til det, men det kan jeg filme lige her. Jeg ved ikke, om jeg kan spille med de her controller her, eller om okay, ikke købe til download. Så, men guys, jeg tænker, at jeg holder lige for nu. Jeg tænker, når det her der er download færdigt, så kan jeg lave en video om, hvor jeg sådan prøver at teste det på en eller anden måde. Så jeg tænker, at det var det, guys. Så det. Jeg tænker, det er jo det, guys. Så, men tak for, at I ser. Jeg skal nok lave en video om, hvor jeg spiller og sådan nogle spil. Så. Men ha' det godt. Ses.